velkommen til episode 2 af Kan det dunkes? Først har vi sådan... Ja. Sådan en ting. Den kan sagtens dunkes. Det var heller ikke rigtigt. Perfekt. Så det næste er et reb. Kan rebet dunkes? Ikke? Jeg tror, jeg skal holde den sådan her. Den kan godt dunkes. Okay. Næste. Opvaskebørste. Kan den dunkes? Det kan den godt. Ja, ja. Det tæller. Så vel. Ui. Skovhul. Kan den dunkes? Ja, det er til mig nu. Ja. Kan dunkes? En spand. Tæller, det tæller. Den kom igennem remmen. Det tæller. Den kan også godt dunkes. Så en mursten lavet af sten. Skaldet helt. Den kan sagtens dunkes. Den kan helt klart dunkes. Kan den? Så er det den sidste. Hvor er den her med? Ja, det kan jeg sige bare. En beskidt rensdyr tip af dens horn, tror jeg. Authentic og meget sjældent. Ja. Kan du? Så er faktisk en lille ting. Special guest. Flamingo papkasse ting. Og det kan det. Ja, det kan godt. Næste op. Det kan det. Okay. En green biscuit snipe. Ui. Det kan den fandme.